Nu skal vi i gang med at lave noget varmrøget laks på vores forno. Og vi starter med et rigtig godt, pænt stort stykke laks, som vi starter med at rime. En lille smule salt og sukker lige i dele. Bare lige lidt, så det trækker noget væske og sætter kødet og sætter smagen. Så synes jeg, det er meget fint at give det en lille smule citronskal, når vi nu lige vil lade i gang med at give det smag. Husk at bruge økocitroner, som er usprøjtet. Og så når sæsonen er til det, giver vi en lille ramsløg, som kan ligge og hygge sig med. Ellers lidt purløg, lidt dild, hvad man nu synes er en god krydderurt til laks. Så har laksen lige ligget og trukket en halv times tid og kommet op på vores grillrest her. Nu skal vi i gang med at ryge. Og vi fjerner lige ilden her, så vi ikke får grillet vores laks, men røget den. Ind. Og så en god håndfuld røgsmuld. Låge på. Og en fugtet klud op på toppen her, så vi virkelig får koncentreret røgen omkring emnet omkring laksen. Gør dig selv lige en tjeneste at dufte til røgen. Hvis den dufter meget brændt, så bliver det bittert, og så er ovnen nok for varm, så må du også lige vente lidt. Det her, der har vi en fin, mild røgudvikling, dufter dejligt aromatisk røg og ikke brændt, så det er helt perfekt det her. Nu er der gået en 10-15 minutter, og tjekker vi lige på, om vores laks er ved at være færdig. Der er ikke rigtig fin gang i røgen. Sådan her. Det er jo simpelthen smukt. Flot. Gylden farve, flot gennemrøget laks. Bare stadig saftig og lækker, men har den der fine røgtone, som den også har over sig på overfladen, som man kan se. Til laksen her, der serverer jeg en lille kartoffelsalat, lavet på nye kartofler. Masser af urter, gerne løvstikke. Løvstikke og kartofler elsker hinanden. Masser af radiser, et lille skvæt fløde, vi skal også have lidt til sidebenene. Og masser af hytteost. Super nemt, super enkelt. Og til laksen her, en fantastisk sammensætning. Rigtig god fornøjelse derude.